Findes Gud? Næppe noget andet spørgsmål har skabt så mye strid, inspireret til slikke heltedåder eller ført til så store tragedier. Dette er menneskehedens store intellektuelle duel, en kamp, som har pågået i tusindvis af år. I det ene ringhjørnet finder vi de største teologerne og filosoferne, bevæbnet med logik og tro. I det andre står skeptikere og videnskabsfolk, som støtter se på fornuften og empiriske bevis. I dag skal vi rejse ret ind i kernen af denne striden. Vi skal følge argumentens rejse fra middelalderens klostre til dagens laboratorier. Fra Thomas Aquinas tilsyneladende uimodsigelige 5 beviser til den sviende kritikken fra nyateisten Richard Dawkins. Gør dig klar. Vi skal gå gennem absolut alt. Du vil forstå, hvorfor et argument, som virkede vandtæt for 1000 år siden, i dag kanskje ikke er værd papiret, det er skrevet på. Og omvendt, hvordan moderne videnskab pludselig har givet de troende nye kort på hånden. Dette bliver hverken en prædiken eller et antireligiøst propagandaskrift. Dette er en ærlig og dyb analyse af historiens største debat. Og jeg lover dig, når denne videoen er færdig, vil dit syn på dette evige spørgsmålet aldrig blive det samme igen. For at forstå omfanget af denne kampen, lad os rejse tilbage i tid. Gennem store dele af menneskehedens historie var spørgsmålet om Guds eksistens ikke engang et tema. Det var en grundlæggende sandhed, universets fundament, like selvsagt, som at solen står op i øst. Hele kulturen, moralen, videnskaben og politikken byggede på dette grundlaget. Forsøgene på at overbevise Guds eksistens handlede ikke så mye om at overbevise vantro, som det handlede om intellektuelle øvelser. En måde at forstå skaberens natur gennem den fornuften, han selv havde givet os. Filosofer som Anselm af Canterbury og Thomas Aquinas jobbede i en verden, der tvivl var kætteri. Deres opgave var ikke at bevise noget over for en ateist, de kanskje aldrig havde mødt, men at styrke de troende gennem logik, og vise, at tro og fornuft ikke var modsætninger, men udfyldte hverandre. Men så kom oplysningstiden. Pendelen svingte den andre vejen. Tænkere som David Hume og Immanuel Kant udsatte disse klassiske bevisene for nådeløs analyse og fandt sprækker i dem. Den videnskabelige revolutionen tilbød alternative forklaringer på verden, forklaringer, som ikke krævede overnaturlig indblanding. Og her, i det 21. århundrede, lever vi i en verden, som er delt i 2. På den ene side har vi milliarder af troende. På den andre har vi millioner, som ser på Gud som en illusion. Striden er skarpere end nogen gang. Det er fra dette udgangspunktet, vi skal starte vores rejse gennem de største argumenterne for og imod. Så, lad os starte med et af historiens mest elegante og samtidig mest omstridte argumenter. Det ontologiske argument. Forfatteren var ærkebiskop Anselm af Canterbury, som levede på 1100-tallet. Anselms idé er slående i sin enkelhed og dristighed. Han foreslog at bevise Guds eksistens ud fra selve definitionen af Gud. Høres ud som et tricks, ikke sandt? Lad os se nærmere på det. Anselm starter med definitionen af Gud. Han siger, Gud er det, som intet større kan tænkes. Prøv at reflektere over den formuleringen. Dette er ikke bare det største af alt. Det er noget, som overgår enhver mulig tanke om storhed eller fuldkommenhed. Det er den absolute grænsen for perfektion, som vor fornuft kan forestille sig i. Nu tager Anselm næste skridt. Han hævder, at selv narren, som benægter Guds eksistens, forstår denne definitionen. Altså, i narrens sind eksisterer ideen om det, som intet større kan tænkes. Og nu, højdepunktet. Anselm spørger, hvad er mest fuldkomment? Det, som kun eksisterer i sindet, eller det, som eksisterer både i sindet og i virkeligheden? Svaret er åbenbart. Eksistens i virkeligheden er en ekstra grad af fuldkommenhed. Hvis det, som intet større kan tænkes, kun eksisterer det i sindet, der kunne vi tænke os noget endda større, nemlig det samme, men som i tillæg eksisterer det i virkeligheden.
Men dette strider jo mod vor oprindelige definition. Vi definerer det Gud som det, som intet større kan tænkes. Derfor, for at undgå denne logiske selvmodsigelsen, må vi erkende, at Gud eksisterer ikke bare i vort sind, men også i realiteten. Essentielt hævder Anselm, at eksistens er en uadskillelig egenskab ved Gud, på samme måde som 3 sider er en uadskillelig egenskab ved en trekant. Du kan ikke tænke dig en trekant uden 3 sider, og ifølge Anselm kan du heller ikke tænke dig Gud som ikke eksisterende. Dette er ren destilleret logik, som prøver at udlede virkeligheden fra et rent koncept. Tænk dig en tegning af det perfekte huset på papir. Anselm siger på sæt og vis, hvis dette huset virkelig er perfekt, kan det ikke forblive bare en tegning. Selve fuldkommenheden kræver, at det er bygget i virkeligheden. En så smart og intrikat argumentation må det selvsagt møde modbør. Det første slaget kom fra Ansels samtidige, munken Gaunilo. Han svarede Anselm med en berømt analogi, kendt som den tabte øje. Gaunilo sagde, vel, lad os bruge metoden din til at bevise eksistensen af noget andet. Forestil dig, sagde Gaunilo, den mest perfekte øje, man overhovedet kan tænke sig. Den har ideelt klima, dejlig frugt, krystalklart vand. Den er fuld af skatter og alt hjertet begærer. Denne øje er, den intet mere fuldkomment kan tænkes end. Ifølge Ansels logik må denne øje eksistere i virkeligheden. For hvis den kun eksisterede i fantasien, hvor, ville den ikke være den mest fuldkomne, eftersom en virkelig øj er mere perfekt end en tænkt. Men dette er jo absurd. Vi kan ikke bare finde op noget, give det egenskaben perfekt, og det rette hævde, at det dermed må eksistere. Gaunilo viste, at det ontologiske argumentet var en slags logisk fælde, en tankemanøvre, som kunne bruges til at bevise eksistensen af hvad som helst, fra en perfekt øj til en perfekt sandwich. Anselm svarede for øvrig Gaunilo. Han hævdede, at argumentet hans kun gjaldt Gud, fordi kun Gud har nødvendig eksistens, mens eksistensen af øjer eller smørbrød altid er tilfældig. Men tvilen var såd. 700 år senere tog en af filosofiens titaner, Immanuel Kant, fat i dette argumentet. Kant leverede kanskje det mest knusende slaget mod det ontologiske beviset. Han hævdede, at Anselm og hans tilhængere gjorde en fundamental fejl. De behandlede eksistens som en egenskab, eller som filosofer kalder det, et prædikat, altså en karakteristik, man kan lægge til et objekt for at gøre det bedre, på lig linje med at være almægtig eller at være algod. Kant derimod mente, at eksistens ikke er en egenskab. Eksistens er snarere en betingelse, selve grundlaget, for at et objekt i det hele taget kan have nogen egenskaber. Forestil dig, at du beskriver 100 daler. Du kan sige, at de er runde, af sølv, og at de skinner. Læg nå til, at de er eksisterende. Fik du 100 daler mere i lommebogen din? Nej. Beskrivelsen af 100 virkelige daler og 100 tænkte daler er helt identisk. Forskellen ligger ikke i egenskabene, men i hvorvidt disse egenskabene refererer til noget i den virkelige verden. Kant konkluderede dermed med, at vi ikke bare kan lægge eksistens til Guds definition og betragte sagen som afgjort. Først må vi bevise, at det faktisk er noget i virkeligheden, som tilsvarer den definitionen. Hvis det ontologiske argumentet er et forsøg på at udlede Guds eksistens fra filosofens studiekammer, er det næste sættet med beviser det modsatte. De appellerer til verden rundt os. Vi forflytter os til 1300-tallet, til tiden, da den store tænkeren Thomas Aquinas levede. Hans magnum opus, Summa Theologiae, indeholder de berømte 5 veje for at bevise Guds eksistens. Dette er ikke 5 forskellige guder, men 5 ulike logiske stier, som, ifølge Aquinas, uundgåeligt fører til samme konklusion. Lad os se nærmere på den første vejen, kendt som argumentet fra bevægelse eller urbevægeren. Aquinas starter med en enkel og åbenbar observation. Alt i verden er i bevægelse. Men for ham
handler bevægelse om mere end bare at flytte C i rummet. Bevægelse er enhver overgang fra en potentiel tilstand til en aktuel tilstand. For eksempel, kaldt vand har potentiale til at blive varmt, og selve opvarmingen er bevægelse. Et træ kan potentielt blive et bord, og snedkerens arbejde er også bevægelse. Når resonerer af kvinders slik. Ingenting kan starte en bevægelse af sig selv. For at det kalde vandet skal blive varmt, trænges det ild. For at træet skal blive et bord, trænges det en snedker. Det vil sige, at alt som bevæger sig, bliver sat i bevægelse af noget andet. Men denne kæden kan ikke fortsætte i det uendelige. Tænk dig et tog. Den sidste vognen bevæger sig, fordi den trækkes af den næstsidste. Den bevæger sig i sin tur takket være vognen før, og så videre. Men hvis denne kæden af vogner var uendelig, ville toget aldrig starte i udgangspunktet. Det må eksistere et allerførste element, som selv initierer bevægelsen uden at være sat i bevægelse af noget andet. Dette allerførste elementet, dette universets lokomotiv, det er det, vi kalder Gud. Aquinas siger, at hvis vi ikke anerkender eksistensen til en urbevæger, mister hele konceptet om bevægelse og ændring i verden sin mening. Universet bliver til et absurd, uendeligt tog uden lokomotiv, som ligevel på mystisk vis klarer at køre. Dette argumentet har en enorm intuitiv kraft. Vi observerer stadig årsag og virkning rundt os. Tanken om, at hele denne gigantiske kæden af årsag og virkning må have et allerførste led, virker svært logisk. Dette er et forsøg på at finde et fundamentalt grundlag for al dynamik i vor verden. Hvis alt er i ændring, må det findes noget uforanderligt, som sætter i gang alle disse ændringene. Aquinas beder os se på et hvilket som helst objekt i bevægelse og mentalt spole årsagskæden bakover, helt til vi møder en blindvej, et punkt, der det ikke længere findes noget bak. Og dette punktet, ifølge ham, er netop Gud. Thomas Aquinas' andre vej ligner mye på den første, men den har en vigtig forskel. Den er kendt som argumentet fra den virksomme årsagen, eller ret og slet første årsak. Mens den første vejen handlede om bevægelse, handler den andre om selve eksistensen. Igen starter Aquinas med en observation. I verden ser vi en orden af virksomme årsager. Hvad betyder dette? Kort sagt betyder det, at ingenting skaber sig selv. Et barn fødes af forældre. Et hus bygges af snedkere. En bog skrives af en forfatter. Hver ting eller hændelse har sin årsag. Du eksisterer takket være dine forældre, som eksisterer takket være sine, og slik fortsætter det. Vi ser igen en kæde, men denne gang en kæde af eksistentielle årsager. Og nok en gang stiller Aquinas det samme spørgsmålet. Kan denne kæden fortsætte i det uendelige? Svaret hans er nej. Og her er grunden. I en kæde af virksomme årsager er hvert led helt afhængig af det forrige. Hvis vi fjerner den første årsagen, vil det heller ikke være nogen andre eller tredje årsag, og faktisk ingenting i det hele taget. Lad os bruge en analogi igen. Tænk dig, at du ser en sten hænge i luften. Du spørger, hvorfor hænger den der? Du får svaret, den holdes af en hånd. Du spørger, om hvad holder hånden? Svar, en anden hånd. Og slik fortsætter det i det uendelige. Vil et slikt svar være tilfredsstillende? Selvsagt ikke. Hvis det ikke er noget første element, som har et fast holdepunkt, for eksempel bakken, der kunne hele denne konstruktion af hænder og steiner ret og slet ikke eksistere. Den ville kollapse umiddelbart. Slik er det også med universet. Hvis kæden af eksistentielle årsager ikke har et første led, en årsag, som eksisterer af sig selv, uden at være skabt af noget andet, der kunne ikke universet i det hele taget have opstået. Det må findes en ubetinget første årsag, som selv er uden årsag. Denne selvopholdende første årsagen, kilden til alt væren, er det Aquinas kalder Gud. Dette argumentet forsøger at svare på et af filosofiens mest grundlæggende spørgsmål.
Hvorfor eksisterer det i det hele taget noget, i stedet for at det bare hersker et absolut intet? Aquinas siger, at svaret ligger i, at det er noget, hvis natur er og bare være. Denne væren har ikke fået sin eksistens fra nogen andre. Den er selve eksistensen. Alt andet eksisterer kun fordi det på en eller anden måde er knyttet til denne første årsagen. Dette er en mægtig idé, som tvinger os til at tænke over selve grundlaget for virkeligheden. Aquins tredje vej er kanskje den vanskeligste at forstå, men også en af de dybeste. Den kaldes argumentet fra nødvendighed og kontingens. Lad os se nærmere på den. Aquin ser igen på verden, og han ser, at alle ting i den er kontingente, altså mulige eller tilfældige. Hvad betyder det? Det betyder, at de kan eksistere, men de kan også lade være at eksistere. Tænk på dig selv. Du eksisterer, men det var en tid, du ikke eksisterede, og det vil komme en tid, da du ikke længere eksisterer. Dette gælder et hvert træ, enhver planet, enhver stjerne. Alt i vor verden opstår og forsvinder. Med andre ord, for enhver kontingent ting findes det et tidspunkt, da den ikke er. Når gør Aquin et modigt logisk sprang. Han siger, hvis alle ting i verden var kontingente, kunne det i teorien have været et øjeblik, da ingenting eksisterede i det hele taget. For hvis hver ting individuelt set kan lade være at eksistere, kan alle ting sammen også lade være at eksistere samtidig. Og hvis et slikt øjeblik af totalt intet nogen gang havde indtruffet, kunne det aldrig have opstået noget nyt fra dette absolute ingenting. Intet kommer som tjent fra intet, men vi eksisterer. Verden rundt os eksisterer. Dette betyder, at et øjeblik, hvor det absolut ikke fandtes noget, aldrig har indtruffet. Og fra dette trækker Aquin konklusionen. Det må findes noget i universet, som eksisterer, ikke tilfældigt, men nødvendigvis. Altså noget, som ikke kan lade være at eksistere. Dets eksistens er uafhængig af alt andet. Det er evig og uforgængelig. Aquin stopper imidlertid ikke her. Han siger, at det kan findes flere slike nødvendigt eksisterende ting, men deres nødvendighed kan være forårsaget af noget andet. Der får vi igen en kæde. Men som vi ved, Aquin liker ikke uendelige kæder. Derfor konkluderer han med, at det må eksistere en entitet, som er nødvendig i sig selv, hvis nødvendighed ikke er forårsaget af noget eksternt. Dette er den absolute, ubetingede nødvendigheden, og denne entiteten er Gud. I bund og grund siger dette argumentet, at selve eksistensen af vores skiftende, forgængelige verden beviser, at det står noget evigt og uforanderligt bag den. Havde alt været forgængelig, ville alt for længst have sunket i intet. For at det kontingente skal kunne eksistere, må det støtte se på noget nødvendigt. Det er som en ustabil bro af tilfældige planker over ikke-eksistensens afgrund. Den kan bare holde se oppe, hvis endene er fæstet til klippene af evig nødvendighed. Thomas Aquinas fjerde vej, bedre kendt som argumentet fra fuldkommenhedsgrader, tager os med fra fysikken og metafysikken over i verdines domæne. Dette argumentet kan virke lidt mærkeligt for det moderne menneske, men for middelalderens tankesæt var det svært overbevisende. Aquinas starter med observationen om, at vi hele tiden sammenligner ting i verden, baseret på, hvor fuldkomne de er. Vi siger for eksempel, denne personen er snillere end den andre. Dette maleriet er vakrere. Eller, denne handlingen er mere edel. Vi bruger hele tiden sammenligningsgrader, mere og mindre. For eksempel siger vi, at solen er heterere end et bål. Men, resonerer Aquinas, selve muligheden for en slik sammenligning forudsætter, at det findes en absolut målestok, en maksimal grad af den aktuelle egenskaben. Vi kan bare snakke om heterere eller mindre het, fordi det eksisterer et begreb om absolut varme. Vi kan dømme om godt og ondt, kun fordi vort sind har en forestilling om det absolute gode. Vi kan vurdere skønhed, kun fordi det findes en idé om den absolute skønheden. Alle disse relative fuldkommenhedsgraderne, vi ser i verden,
godhed, sandhed, ædelhed og skønhed, peger altså mod eksistensen af noget, som besitter disse kvaliteterne i en absolut maksimal grad. Dette noget er kilden og målestokken for al fuldkommenhed i verden. Det er selv det absolute godhed, den absolute sandheden og den absolute skønheden. Og dette er selvfølgelig Gud. Aquinas bygger her på Platons filosofi med hans verden af ideelle former, eller eidos. For Aquinas er alle de gode tingene i vor verden gode, bare i den grad de i større eller mindre grad har del i denne absolute kilden til godhed. De reflekterer på en måde dette guddommelige lyset. Jo mere fuldkommen en ting er, jo bedre reflekterer den dette lyset. Dette argumentet kan sammenlignes med forsøget på at definere, hvad en ret linje er. Vi kan tegne mange linjer og sige, at en er rettere end en anden. Men selve sammenligningen er bare mulig, fordi vi har et ideelt, abstrakt begreb om den absolut rette linjen, en linje vi stræber mod. Slik er Gud, ifølge Aquinas, den ideelle standarden, som alt eksisterende måles efter. Og her har vi den femte, og kanskje den mest kendte og intuitive af Thomas Aquinas vejer. Dette er det teleologiske argumentet, eller argumentet fra formål, som også er kendt som argumentet for intelligent design. Aquinas beder os se på naturen. Vi ser, at selv ikke-tænkende væsener og livløse genstander opfører sig, som om de stræber mod et bestemt mål. Bien bygger vokskager med perfekt sekskantet form. Et frø, som falder i jorden, spirer og strækker sig mod solen. Planeterne bevæger sig i sine baner med forbløffende præcision. Alt i naturen, fra det mindste atom til de gigantiske galaksene, følger bestemte lover og handler på en ordnet måde, som om alt har en hensigt. Men, pointerer Aquinas, disse objekterne, frøene, planeterne, biene, har ikke sin egen fornuft til selv at sætte sig i mål. En sten bestemmer ikke selv, at den skal falde nedover. En elv vælger ikke sit eget løb. De handler målrettet, men ikke af egen vilje. Hvordan kan det have se? Aquinas bruger en enkel, men slående analogi. Pilen, som flyr mod målet. Pilen i sig selv er bare et stykke træ med metal og fjer. Den er uden fornuft. Den flyr mod målet kun fordi den blev sigtet og skudt ud af bueskytteren. På samme måde bevæger alle de fornuftsløse objekterne i naturen sig mod sine mål, bare fordi de bliver styrt af et fornuftigt væsen, som fastsatte disse målene og lovene. Denne kosmiske bueskytteren, som gav alt i verden hensigt og orden, er Gud. Dette argumentet appellerer til vor dybe undring over universets kompleksitet og orden. Når vi ser en kompliceret mekanisme, for eksempel en klokke, tvivler vi ikke på, at den havde en skaber, en urmaker. Vi forstår, at alle disse tandhjulene og fjærene ikke kunne have blivet til et fungerende maskineri ved en tilfældighed. Aquinas og senere filosofer som William Paley med hans berømte eksempel om klokken fundet på heden, beder os se på universet som en gigantisk, utrolig kompleks mekanisme, og trække den samme konklusionen. Slik kompleksitet og orden kan ikke være resultatet af blind tilfældighed. Det må være et produkt af intelligent design. Den femte vejen er en opfordring til at se den usynlige designeren bag den synlige verden. Efter Thomas Aquinas levede det teleologiske argumentet videre, særligt det han kaldte den femte vejen. En af argumentets mest indflydelsesrige popularisatorer var den engelske filosofen William Paley fra det 18. århundrede. Det er han, som står bag den berømte klokkeanalogien, jeg har nævnt tidligere. Tænk dig, siger Paley, at du går over et jorde og snubler over en sten. Om nogen spørger dig, hvor stenen kom fra, kan du roligt svare, at den altid har ligget der. Det kræver ingen videre forklaring. Men hvad, hvis du snublede over et lommeur i stedet for en sten? Du ville plukke det op, åbnede lokket og sætte en intrikat mekanisme af utallige deler. Disse delene er perfekt tilpasset hverandre og jobber i harmoni for at opnå et eneste mål,
og vise tiden. Du ville aldrig tænke, at dette uret opstod ved en ren tilfældighed, at vind, regn og tid på en eller anden måde tilfældigvis havde stablet atomerne sammen til denne intrikate konstruktion. Kompleksiteten, ordenen og den åbenbare hensigten med konstruktionen vil uomtvisteligt fortælle dig, at klokken havde en skaber, en intelligent urmaker, som planlagde og satte det sammen. Men når, siger Paley, se dig rundt i verden. Se på det menneskelige øjet. Det er uendelig mye mere kompliceret end noget lommeur. Med linse, nethinde og pupil jobber det i et samspil for at udføre den utrolig komplekse funktionens syn. Se på en fuglevinge, på de intrikate biokemiske processerne inde i en celle. Viser ikke alt dette tegn på en designproces, som er langt mere overvældende end i et enkelt ur. Hvis det kræver en urmaker at skabe et ur, der kræver et mirakel, som øgede en guddommelig konstruktør. Paleys argument blev en kolossal succes, netop fordi det var så visuelt og enkelt at forstå. Han klarede at omgøre en abstrakt filosofisk idé til et levende, mindeværdigt billede. Hele verden blev fremstillet som et gigantisk værksted, fyldt med forbløffende opfindelser, som alle pegte mod skaberens genialitet. Dette argumentet virkede længe praktisk talt ugendriveligt. Enhver ny opdagelse i biologien, enten det var beskrivelsen af et komplekst insektinstinkt eller fundet af et nyt organ hos et dyr, lad bare til nye udstillingsgenstander i dette museet for guddommelig design. Det virkede som om videnskaben selv lever det stadig nye bevis på skaberens eksistens. Men, som vi skal se, skulle det vise sig, at netop videnskaben, den samme videnskaben, som så længe gav næring til argumentet, til slut skulle uddele det kraftigste slaget mod det. Lad os nu lægge til side argumenterne baseret på ren logik og observation af naturen, og heller rette opmærksomheden mod et helt andet felt. Moralen. Dette kaldes det moralske argumentet for Guds eksistens. Det blev specielt godt formuleret af Immanuel Kant, selv om ulige varianter af det har eksisteret længe. Som vi husker, afviste Kant de klassiske bevisene for Gud, inkluderet det ontologiske argumentet. Imidlertid var han ikke ateist. Han mente, at det var umuligt at bevise Guds eksistens gennem den rene fornuft, men at vi kunne postulere den gennem den praktiske fornuft, altså gennem vor moralske intuition. Argumentet er bygget op slik. Hvert menneske, uafhængig af kultur og opvækst, har en indre pligtfølelse, en forståelse af hvad som er godt og hvad som er ondt. Vi føler, at vi må handle rigtigt, selv om det er ugunstigt eller farligt. Denne indre moralloven kaldte Kant for det kategoriske imperativ. Den er objektiv og universel. Vi finder den ikke på selv, vi opdager den i os. Hovedspørgsmålet er da, hvor kommer denne objektive moralloven fra? Hvis universet bare er et resultat af tilfældige fysiske processer, og hvis mennesket bare er en sæk med kemikalier, hvorfor har vi da denne vedvarende følelsen af pligt og burde? I et rent materialistisk univers er begrebene godt og ondt bare subjektive præferencer, et produkt af evolution eller sociale aftaler. Men vi oplever dem som noget absolut. Vi mener, at folkemord er objektivt ondt, og ikke bare en ineffektiv strategi for artens overlevelse. Ifølge tilhængerne af dette argumentet, kan eksistensen af objektiv moral ikke forklares ud til en transcendent kilde, en absolut lovgiver, som har lagt denne følelsen af ret og galt i os. Denne lovgiveren, hævder de, er Gud. Desuden kræver vor moralske erfaring, at dyd til syvende og sidst skal belønnes, og ondskab straffes. I vort jordiske liv ser vi ofte det modsatte, de retfærdige lider, mens de onde lykkes. Dette skaber en følelse af fundamental uretfærdighed i verden. Tanken om Gud og sjælens udødelighed er, ifølge Kant, nødvendig for at løse denne selvmodsigelsen. Den giver os håb om, at det findes en højere retfærdighed, og at universet til slut har en moralsk mening.
Gud bliver altså ikke bevist her, men indført som en nødvendig forudsætning for, at vort moralske liv skal have mening. Nu bevæger vi os ind på det, som er den mest ustabile, men samtidig den stærkeste grunden for mange. Argumentet fra personlig erfaring og mirakler. Der de forrige argumenterne forsøgte at nå Gud gennem fornuften, appellerer dette argumentet direkte til følelser, intuition og hændelser, som ligger uden for det hverdagslige. Gennem historien har milliarder af mennesker hævdet, at de personligt har oplevet Guds nærvær. Dette kan være en dyb religiøs oplevelse under bøn, en følelse af ærefrygt over naturens skønhed, en pludselig erkendelse, eller en oplevelse af ubetinget kærlighed og accept. Slike oplevelser, kendt som den numinøse erfaringen, beskrives ofte som noget, som ikke kan udtrykkes med ord, men som ligevel er absolut reelt for den, som har oplevet det. For en person, som har gennemgået noget slikt, er det ikke længere behov for logiske bevis. Deres tro er ikke baseret på syllogismer, men på et direkte personligt vidnesbyrd. De kan sige til skeptikeren: "Jeg ved, at Gud findes, for jeg har følt ham." Set fra et strengt logisk ståsted er et slikt argument selvsagt svært svagt. Det er umuligt at verificere. Skeptikeren vil altid kunne indvende, at det bare var en hallucination, et tankespil, resultatet af aktivitet i specifikke hjerneområder eller en emotionel reaktion. Men for den troende selv er oplevelsen ubestridelig. Den andre side af dette argumentet er mirakler. Historier om mirakuløse helbredelser, uforklarlige redninger, åbenbaringer af hellige og andre overnaturlige hændelser udgør en vigtig del af mange religioner. Hvis bare én slik hændelse virkelig har fundet sted, hvis det er dokumenteret et klart brud på naturlovene, som ikke kan forklares med naturlige årsager, ville det være et stærkt bevis for eksistensen af en overnaturlig kraft, som er i stand til at gribe ind i disse lovene. Filosoffen David Hume, som vi skal snakke mere om senere, hævdede, at det aldrig er rationelt at tro på et mirakel. Dette er fordi sandsynligheden for, at vidnet tager fejl, lyver eller fejlfortolker hændelsen, altid er højere end sandsynligheden for, at naturlovene, som er bekræftet gennem utallige observationer, faktisk er brudt. Ikke desto mindre fortsætter historierne om mirakler at dukke op. Dette argumentet er unikt, fordi det flytter diskussionen fra den alment tilgængelige logikkens sfære over i den personlige, subjektive troens sfære. Det forsøger ikke at overbevise nogen, men snarere at konstatere et faktum. For mange mennesker er Gud ikke en filosofisk abstraktion, men en levende virkelighed, de kommer i kontakt med. Vi har nu gået gennem hovedargumentene for. Nu skal pendlen svinge den andre vejen. Og vi begynder med det ældste, det mægtigste, og kanskje det mest pinefulde argumentet mod Gud, slik han fremstilles i traditionelle religioner. Vi snakker om ondskabens problem. Den klassiske formuleringen tilskrives den antikke græske filosofen Epikur, og den præsenteres som en nådeløs logisk gåte, kendt som Epikurs trilemma. Den stiller spørgsmål ved forenligheden af 3 påstander. Gud er almægtig, Gud er algod, og ondskab eksisterer i verden. Lad os se nærmere på dette. Første punkt. Ønsker Gud at fjerne ondskaben, men klarer det ikke? I så fald er han ikke almægtig. Andre punkt. Kan Gud fjerne ondskaben, men vælger at ikke gøre det? I så fald er han ikke algod, men ond. Tredje punkt. Kan og vil Gud fjerne ondskaben? Hvorfor eksisterer der ondskab i verden? Fjerde punkt. Vil og kan han ingen af delene? Hvorfor kalde ham Gud i det hele taget? Dette tilsyneladende enkle dilemmaet har i århundreder været en stor snublestein for teologer. Ondskab i verden er trods alt ikke en abstraktion. Det er reel lidelse, sygdom, sult, krig, naturkatastrofer og ren grusomhed. Problemet med uskyldiges lidelser er specielt smertefuldt. Hvorfor må et lille barn dø af en pinefuld sygdom? Hvorfor bliver hele nationer ofre for folkemord? Hvis det findes en almægtig og kærlig skaber,
Hvorfor tillader han dette? Forsøgene på at svare på dette spørgsmålet har skabt en hel gren inden teologien kaldt teodicé, som kan oversættes som Guds retfærdiggørelse. Et af de vanligste svarene er argumentet om fri vilje. Gud, siger teologerne, gav mennesket fri vilje, fordi kærlighed og godhed kun har værdi, når de vælges frit. En robot, som er programmeret til at være god, er ikke genuint god. Men ved at give mennesket frihed, tillod Gud også muligheden for misbrug af denne friheden. Mesteparten af den moralske ondskaben i verden, krig, drab, svig, er et resultat af, at mennesket misbruger sin frihed. Dette svaret forklarer imidlertid ikke den såkaldte naturlige ondskaben, jordskælv, tsunamier, epidemier, som forårsager enorme lidelser, men som ikke er knyttet til menneskelige valg. Problemet med ondskab forbliver for mange troende en af de tyngste trosprøvende, og for skeptikere er det hovedbeviset på, at hvis Gud eksisterer, er han enten ikke almægtig, ikke algod, eller begge deler. Lad os nå vende tilbage til oplysningstiden og møde en af de skarpeste kritikerne af religiøse argumenter, den skotske filosofen David Hume. Hume var en empiriker. Han mente altså, at al vor kundskab stammer fra erfaring. Fra dette ståstedet rettede han et knusende angreb mod to centrale søjler i teismen: det teleologiske argumentet, eller designargumentet, og troen på mirakler. Vi starter med designargumentet, som William Paley illustrerede så vakkert med klokken sin. Hume gik til angreb på selve analogien mellem verden og en mekanisme. Han sagde, ja, når vi ser et hus, konkluderer vi med, at det må have haft en arkitekt, fordi vi gentagne gange har set mennesker bygge hus, hvor konklusion er baseret på erfaring. Men universet er et unikt fænomen. Vi har aldrig set universer blive skabt. Vi har ingen erfaring med, hvordan verden er blevet til, som vi kan sammenligne med. Derfor er det et ubegrundet sprang at trække en analogi mellem klokken og universet. Kanskje universet ligner mere på en levende organisme, som vokser og udvikler sig af sig selv, heller end en maskine? Eller kanskje er det resultatet af arbejdet til ikke én, men et helt team af gudedesignere, som kanskje ikke var specielt dygtige? Eller kanskje er vor verden bare et mislykket udkast, forkastet af en guddommelig student? Hume viser, at urmaker-analogien bare er en af mange mulige forklaringer, og vi har ingen grund til at vælge akkurat den. Desuden, selv om vi accepterer ideen om en designer, peger den observerte verden, fuld af ufuldkommenheder, lidelse og kaos, heller mod en skaber, som enten ikke er almægtig, ikke er specielt god, eller bare er ligegyldig. Verden ser ikke ud som skabelsen til et ideelt væsen. Deretter går Hume over til at kritisere troen på mirakler. Som nævnt formulerer han et dræbende princip. Et mirakel er et brud på naturlovene. Og hvad er en naturlov? Det er en konklusion baseret på den enorme, ensartede og konstante erfaringen til hele menneskeheden. Vi ved for eksempel, at mennesker ikke genopstår fra de døde. Forestil dig nu, at nogen fortæller dig, at de har set et menneske genopstå. Hvad er mest sandsynligt? At en urokkelig naturlov blev brudt, eller at denne person lyver, tager fejl, eller at du har misforstået vedkommende? Hume hævder, at det altid, uden undtag, er mere rationelt at foretrække det sidste. Vidnesbyrdet fra en eller et par personer, uanset hvor ærlige de måtte virke, kan aldrig veje tyngre end den universelle erfaringen til hele menneskeheden. Humes kritik var så kraftig, at det etter ham blev langt vanskeligere at forsvare de klassiske argumenterne. Efter Hume træder endda en filosofisk gigant, Immanuel Kant, ind på scenen. Vi har allerede snakket om ham i forbindelse med kritikken af det ontologiske argumentet og hans eget moralske argument. Men hans bidrag til denne debatten er langt bredere. Kant trak i bund og grund et skille, som filosofien siden dengang ikke har kunnet ignorere. Han delte verden ind i to deler.
verden er jo fænomener, og verden er noumener. Fænomener er den verden slik, vi opfatter den gennem sansende våger og strukturerer den med forstanden. Dette er videnskabens verden, årsak- og virkningsverden, den verden, vi kan studere. Noumener er verdenen af tingen i sig selv, virkeligheden slik den faktisk er, uafhængig af vor opfatning. Og her er Kants hovedpoint. Vor forstand kan kun erkende fænomenenes verden. Vi kan aldrig få vide, hvordan noumenernes verden er. Vi er låst inden for rammerne af vor egen opfatning og vores tankekategorier. Hvad betyder dette for bevisene for Guds eksistens? Det betyder, at alle er dømt til at mislykkes. Hvorfor? Fordi Gud per definition tilhører den noumenale verden. Han er ikke et objekt for vor erfaring, ikke en del af årsaks- og virkningskæden, vi observerer. Han er uden for denne verden. Og alle vore bevis, for eksempel Aquinas kosmologiske argument, tager begreber fra vor fænomenale verden, som begrebet årsak, og forsøger uretmæssigt at anvende dem på den noumenale verden, på det, som ligger uden for al mulig erfaring. Ifølge Kant er dette som at prøve at måle kærlighedens temperatur med et termometer. Vi misbruger værktøjet. Vor forstand er ment at erkende fænomenenes verden, og når den forsøger at se utover rammene, havner den uundgåeligt i indebygte modsætninger, eller det Kant kaldte antinomier. For eksempel kan forstanden med stor succes bevise, at verden havde en begyndelse i tid, og at den har eksisteret evigt. Kant beviste altså ikke, at Gud ikke findes. Han beviste noget langt mere fundamentalt, at spørgsmålet om Guds eksistens i udgangspunktet er uden for den menneskelige forstands rækkevidde. Videnskaben kan aldrig bevise eller afvise Gud, fordi den arbejder med fænomener. Filosofi, baseret på ren logik, kan heller ikke, fordi den forsøger at anvende sine kategorier, da de ikke fungerer. Spørgsmålet om Gud, ifølge Kant, er ikke et spørgsmål om viden, men om tro. Og denne troen, som vi husker, finder sit grundlag ikke i beviser, men i kravene fra vor moralske bevidsthed. Kants arbejde blev et reelt vandskille, hvor den naive troen på muligheden for et rationelt bevis for Gud blev stærkt undergravet. Nu tager vi et sprang næsten 2 århundreder frem i tid til vor moderne æra og møder hovedstemmen i den nye ateismen, den britiske biologen Richard Dawkins. Hans bog, Gud som en vrangforestilling, The God Delusion, som kom ud i 2006, blev en verdensomspændende bestsælger og et veritabelt manifest for den moderne ateistiske bevægelsen. Dawkins angriber religionen fra et videnskabeligt og rationalistisk ståsted. Hans hovedstød rettes mod den mest populære og tilsyneladende overbevisende versionen af det teleologiske argumentet, nemlig argumentet fra kompleksitet. Dawkins er enig med Paley og andre teister i et punkt. Livet på jorden er utrolig kompliceret. Kompleksiteten i levende organismer, deres tilsyneladende design, kræver virkelig en forklaring. Det holder ikke bare at sige, at dette var en tilfældighed. Men, siger Dawkins, forklaringen Gud gjorde det er endda værre. Hvorfor? Fordi det egentlig ikke er en forklaring, men heller en unddragelse. Hvis vi forklarer verdens kompleksitet med eksistensen af et endda mere komplekst væsen, en Gud designer, står vi umiddelbart over for et nyt, vanskeligere spørgsmål. Hvem skabte denne designeren? Dette fører os ind i en uendelig regression. Dawkins kalder dette for argumentet fra personlig vantro. Vi klarer ikke at forestille os, hvordan kompleksitet kan opstå af sig selv, og derfor digter vi op Gud. Men ifølge Dawkins har videnskaben en langt bedre, mere elegant og kraftfuld forklaring. Charles Darwins teori om evolution gennem naturlig udvalg. Det var netop Darwin, mener Dawkins, som gjorde det muligt at være en intellektuelt troværdig ateist. Naturlig udvalg er en blind, ufornuftig, automatisk proces, som ligevel, steg for steg, over millioner af år,
er i stand til at frembringe utrolig kompleksitet og en illusion af design. Det fungerer som en kumulativ proces. Tilfældige mutationer skaber mangfold, og miljøet vælger de organismerne, hvis egenskaber viser sig at være de mest vellykkede for overlevelse og reproduktion. Generation efter generation akkumuleres disse små forbedringerne og skaber komplekse organer som øjet eller vingen. Evolutionen giver dermed svaret på Paleys gåde. Urproducenten eksisterer faktisk, men det er ikke en fornuftig gud. Det er den blinde urmarkeren, altså naturlig udvalg. For Dawkins er hypotesen om Guds eksistens ikke bare unødvendig for at forklare verden, den er også ekstremt usandsynlig. En overnaturlig, superintelligent skaber er den mest komplekse og statistisk usandsynlige entiteten, man kan forestille sig. Et andet kraftigt værktøj i den moderne skeptikerens værktøjkasse er det berømte tankeeksperimentet kendt som Russells tekande. Dette blev foreslået af den britiske filosoffen og matematikeren Bertrand Russell midt på 1900-tallet. Argumentet prøver ikke at bevise, at Gud ikke eksisterer. I stedet er det rettet mod et langt mere subtilt point. Spørgsmålet om bevisbyrden. Se for dig, siger Russell, at jeg hævder, at det går en porcelænstekande i en elliptisk bane rundt solen, et sted mellem Mars og Jorden. Tekanden er så bitteliten, at selv de kraftigste teleskopene våger ikke klarer at opdage den. Spørgsmålet Russell stiller er, må du tro mig? Og endda vigtigere, kan jeg forvente, at du automatisk godtager dette, bare fordi du ikke kan modbevise påstanden min? Selvsagt ikke. Det ville være fuldstændig absurd. Russell påpeger, at dersom han kom med en slik udtalelse, ville det være hans pligt, og ikke andres, at lægge frem bevis. Bevisbyrden hviler altid på den, som fremsætter en positiv påstand, specielt når påstanden er ekstraordinær og ikke lader sig efterprøve. Nå trækker Russell en direkte analogi til Gud. Påstanden Gud eksisterer er en positiv påstand om eksistensen af en bestemt entitet. Ifølge Russell er mange troende uærlige, når de kræver, at ateister skal bevise, at Gud ikke findes. Dette bliver som at kræve, at astronomer skal bevise, at det ikke er en porcelænstekande derude. Det er i princippet umuligt at bevise, at noget ikke eksisterer. Du kan ikke bevise, at enhjørninger, feer eller det flyvende spaghetti-monsteret ikke findes. Det eneste du kan sige, er, at det ikke findes nogen rationelle grunde til at tro på deres eksistens. Slik snur Russells tekande op ned på standard debatlogik. Ateisten er ikke pligtig til at bevise Guds fravær. Ateistens standpunkt er i stedet en standardposition, baseret på manglen på overbevisende bevis for Guds eksistens. Skeptikeren siger, vis mig bevisene, og jeg skal kanskje tro dig. Indtil da har skeptikeren lagt lidt grundlag for at tro på Jahves Gud, som på de olympiske gudene, Odin eller den nævnte tekande i verdensrummet. Dette enkle, men elegante argumentet er blidt et symbol på den skeptiske tilnærming. Det bruges ofte til at understrege, at vantro ikke er en form for tro, men en rationel vægring mod at acceptere påstander, som ikke støttes af tilstrækkelig belæg. Det placerer hele bevisbyrden, der den hører hjemme, hos de troende. I forlængelsen af Richard Dawkins' tankegang kan vi se på et bredere argument. Dette kan kaldes argumentet om videnskabelig tilstrækkelighed. Kernen er enkel. I takt med videnskabens fremdrift krymper stadig det rummet, hvor Gud tidligere holdt til. Før forklarede folk lynet som Thor eller Zeus' vrede. I dag ved vi, at det er elektriske udladninger i atmosfæren. Sygdom blev set på som Guds straf eller dæmoners værk. Nu kender vi til mikrober, virus og genetiske mutationer. Livets oprindelse, bevidsthed, moral. Alle disse mysterierne, som tidligere fremstod som ubestridelige bevis på guddommelig indgriben, bliver gradvis genstand for videnskabelig udforskning. Denne processen kaldes ofte Gud i hullene, eller God of the Gaps. Kernen i konceptet er, at Gud bruges som en belejlig prop
for de kundskabshullene videnskaben endnu ikke kan forklare. Vi ved ikke, hvordan livet opstod. Der må Gud have skabt det. Vi forstår ikke bevidsthed. Der er det den udødelige sjælen. Men videnskabens historie, hævder skeptikere, er historien om en konstant reduktion af disse hvide flækkene. Videnskaben vinder metodisk, skridt for skridt, tilbage territorium fra det overnaturlige. Og det er ingen grund til at tro, at denne processen vil stoppe. Problemer, som virker uløselige i dag, kan blive forklaret i morgen gennem nye videnskabelige teorier. Følgelig er det at appellere til Gud som en forklaring, ikke bare intellektuelt lat, men også strategisk uholdbart. Man bygger sin tro på sanden af vor midlertidige uvidenhed, og denne sanden skylles stadig bort af videnskabelige fremskridt. Det mest slående eksemplet er naturligvis Darwins evolutionsteori. Den slog bane under designargumentet ved at vise, hvordan livets kompleksitet og mangfold kunne opstå uden en intelligent skaber. På samme måde tilbyder moderne kosmologi, med sine teorier om Big Bang og inflation, en naturlig forklaring på universets oprindelse, en forklaring, som ifølge mange fysikere ikke kræver en første årsak i traditionel forstand. Stephen Hawking skrev for eksempel i sin sidste bog, at på grund af tyngdeloven kunne og måtte universet opstå fra ingenting. Slik set tilbyder videnskaben et helhetligt selvforklarende verdensbillede, da det ret og slet ikke er rumigien for hypotesen om Gud. Gud bliver en overflødig enhed, som kan barberes bort ved hjælp af det berømte princippet kendt som Ockhams barberkniv, som siger, man skal ikke mangedoble enheder unødvendigt. Lad os dykke ned i, hvordan moderne kosmologi har påvirket et af de ældste argumenterne for Guds eksistens, det kosmologiske argumentet. Kernepunktet er, som vi husker, at alt må have en årsak, og dermed må også universet have en første kilde eller en hovedårsak, Gud. Dette argumentet, specielt i versionen kendt som Kalam-argumentet, som hævder, at alt, som har en begyndelse, må have en årsak, virkede ekstremt stærkt. Opdagelsen af Big Bang-teorien i det 20. århundrede bekræftede jo, at vort univers faktisk havde en start. Det virkede, som om vi endelig havde et videnskabeligt bevis på nødvendigheden af en skaber. Universet opstod for rundt 13,8 milliarder år siden, og dermed må noget have sat i gang denne processen. Imidlertid har den videre udviklingen inden fysik og kosmologi gjort billedet langt mere kompliceret og tvetydigt. For det første slutter fysikkens lover, slik vi kender dem, og gælde i singulariteten, selve startpunktet for Big Bang. Begrebene tid og årsakssammenhæng mister ret og slet mening der. Ifølge nogle forskere er det meningsløst at spørge, hvad som var før Big Bang, som at spørge, hvad som er nord for Nordpolen. Tiden opstod i sig selv sammen med universet, som Stephen Hawking bemærkede. Hvis universet ikke havde en begyndelse i tid, i den forstand vi er vant til, er det ingen job igen for en skaber. For det andre har det dukket op hypoteser, som foreslår mekanismer, der universet kan opstå uden en ekstern årsak. For eksempel antyder nogle kvantemekaniske modeller, at universet kan have opstået som en tilfældig kvantefluktuation i intet, i et vakuum, som rigtignok i fysikken ikke er et absolut tomrum. For det tredje har hypotesen om multiverset opnået stor popularitet. I henhold til visse versioner af stringteori og evig inflationsteori, er vort univers bare en af utallige bobler i det gigantiske skummet af multiverset. Nye universer fødes stadig fra ældre. I et slikt verdensbillede mister spørgsmålet om første årsak for vort specifikke univers sin brød. Det kan have opstået fra et tidligere univers, eller i henhold til lovene, som gælder i selve multiverset. Opsummeret kan vi sige, at moderne kosmologi ikke nødvendigvis modbeviser ideen om en skabergud, men den tilbyder alternative, rent naturalistiske scenarioer, som gør denne ideen valgfri. Den demonstrerer, at udsagnet fra intet kommer intet, som det kosmologiske argumentet er bygget på, kan være fejlagtig på et fundamentalt
kvanteniveau. Neurobiologi er et andet videnskabsfelt, som tilbyder naturlige forklaringer på fænomener, vi traditionelt har set på som guddommelige. Vi har allerede snakket om argumentet, som bygger på personlig religiøs erfaring. For mange troende er deres egne oplevelser, følelsen af enhed med universet, opfatningen af et guddommeligt nærvær, visioner, det mest overbevisende beviset. Men hvad om disse oplevelser kan forklares med processer, som sker inde i hjernen hvor? Moderne neurobiologi forsker aktivt på hvad, som faktisk sker i hjernen under bøn, meditation og andre religiøse ritualer. Ved hjælp af metoder som funktionel magnetisk resonanstomografi, fMRI, kan forskere se, hvilke dele af hjernen, som aktiveres i slike øjeblik. Studier viser, at intense religiøse oplevelser er knyttet til aktivitet i specifikke områder, for eksempel i tinningslappene, det limbiske systemet, som styrer følelserne vore, og iselappene, som regulerer vor oplevelse af selvet og dets grænser. Nogle forskere, som den canadiske neurobiologen Michael Persinger, har gått endnu længere. Han konstruerede den såkaldte gudshjelmen, et apparat, som bruger svage magnetfelt til at stimulere hjernens tinningslapper. Mange forsøgspersoner, som brugte denne hjelmen, rapporterede om oplevelser, som lignede stærkt på mystiske tilstander. De følte et usynligt nærvær, fik ud af kroppen oplevelser, eller kendte en dyb mening med tilværelsen. Andre studier knytter religiøsitet til specifikke neurotransmittere, som serotonin og dopamin. Det er også påvist, at visse patologier, for eksempel tinningslappepilepsi, kan udløse stærke og levende religiøse visioner hos mennesker. Hvad betyder alt dette? For skeptikere som Richard Dawkins eller Sam Harris betyder det, at religiøse oplevelser er et rent produkt af hjernens aktivitet. Det er et naturligt fænomen, som kan studeres, forklares og til og med fremkaldes kunstigt. Gud er ikke en ekstern virkelighed, men et mønster af neural aktivitet. Selvfølgelig vil troende gerne protestere. De vil hævde, at hjernen ikke er en generator, men snarere en modtager. Den skaber ikke den religiøse oplevelsen, men gør os kun i stand til at stille os ind på en guddommelig virkelighed, som eksisterer uafhængig af os. Korrelationen, vi ser mellem hjerneaktivitet og åndelige oplevelser, beviser ikke, at det ene forårsager det andre. Ikke desto mindre undergraver neurobiologiske studier den religiøse oplevelsens unikhed og overnaturlige karakter ved at tilbyde en troværdig, naturalistisk forklaring. Man skulle kanskje tro, at videnskaben havde givet et knusende slag mod de klassiske argumenterne for Guds eksistens. Evolutionen forklarede designet, og kosmologien forklarede universets tilblivelse. Men her er paradokset. Netop fra dybet af moderne fysik og kosmologi har kanskje det stærkeste og mest diskuterede moderne argumentet for en skabers eksistens vokst frem. Dette er argumentet om universets finjustering. Hvad handler det om? Forskere har opdaget, at livet, slik vi kender det, er afhængig af en utrolig præcis og sårbar balance mellem de fundamentale fysiske konstanterne og universets startbetingelser. Hvis disse værdier havde været bare ørlite grann anderledes, ville verden være totalt forskellig og, mest sandsynlig, livløs. Lad os se på nogle eksempler. Tag tyngdekraften. Havde den været bare ørlite grann stærkere, ville universet have kollapset raskt tilbage efter Big Bang, uden at stjerner og galakser fik tid til at dannes. Havde den været lidt svagere, ville materien sprede sig så raskt, at stjerner heller ikke kunne dannes. Et andet eksempel er kraften, som styrer kernereaktionerne i stjernerne. Havde den været nogen få procent svagere, ville bare hydrogen blidt dannet, og vi ville ikke have de tyngre grundstoffene, som vi består af. Havde den været lidt stærkere, ville alt hydrogenet i stjernerne brændt op næsten øjeblikkeligt. Et sidste eksempel. Forholdet mellem massen til protonet og neutronet. Havde dette forholdet været anderledes, ville stabile atomer ret og slet ikke eksisteret.
Listen over slikke kosmiske sammentræf er svært lang. Sandsynligheden for, at alle disse konstanterne tilfældigvis har fået akkurat de værdierne, som er nødvendige for liv, er forsvindende liten. Det kan sammenlignes med at komme ind i et rum med 1000 bryttere, der alle må stå i nøjagtig en korrekt position, for at lyset skal slås på. Tilhængerne af finjusteringsargumentet mener, at denne utrolige fuldtræfferen ikke kan være en tilfældighed. Den peger mod et af to. Enten eksistensen af en intelligent justerier, som bevidst har sat parametrene for universet slik, at liv kan opstå, eller hypotesen om et multivers. I et multivers findes det et enormt, kanskje uendeligt, antal universer med forskellige fysiske lover og konstanter. Der er det ikke rart, at vi finder os selv i akkurat det universet, hvor betingelserne er egnet for vor eksistens. Dette kaldes det antropiske princip. Debatten mellem disse to forklaringerne, justereren eller multiverset, fortsætter. Men det vigtige er, at moderne videnskab, uden selv at ville det, har bragt det gode gamle designargumentet tilbage i diskussionen, men nå i en ny, langt mere sofistikeret og matematisk fundet form. Lad os til slut vende tilbage til det allervondeste temaet, ondskabens problem, og se hvilke svar moderne teologi og filosofi har at tilbyde for at forsvare ideen om en algod og almægtig Gud. Som vi husker, er hovedudfordringen ikke så mye den moralske ondskaben, som kan tilskrives menneskets frie vilje, men heller den naturlige ondskaben, sygdommer, katastrofer og dyrs lidelser. Moderne trosforsvarere, som filosofen Alvin Plantinga, har udviklet en mere sofistikeret version af forsvar baseret på fri vilje. Plantinga hævder, at det er logisk muligt, at Gud ikke kunne have skabt en verden med frie væsener, som aldrig begik ondt. Det vil sige, at en verden med frihed og uden ondskab er en logisk selvmodsigelse. Og selv Guds almagt strækker sig ikke til at skabe logiske selvmodsigelser. Han kan for eksempel ikke skabe en firkantet cirkel. Plantinga udvider også ideen om fri vilje til naturen. Han tillader muligheden for, at naturkatastrofer kan være et resultat af handlingerne til mægtige, men faldende, overnaturlige skabninger, for eksempel engler eller dæmoner, som også har fri vilje. Dette høres kanskje vældig mærkeligt ud for et moderne øre, men Plantinga argumenterer for, at det i det mindste er logisk muligt, og dermed fjerner det den formelle modsætningen mellem Guds eksistens og den naturlige ondskaben. En anden populær tilnærming er den såkaldte sjælebyggingsteodiceen eller opdragelsesteodiceen. Tilhængere af denne, som filosofen John Hick, hævder, at Gud ikke skabte verden som en paradisisk hage for sorgløs nyttelse, men som en arena for sjælens udvikling. En verden fuld af udfordringer, vanskeligheder, lidelser og ufuldkommenhed er det bedste miljøet for at udvikle egenskaber som mod, medfølelse, tålmodighed og kærlighed. I en ideel verden uden smerte og lidelse vil vi ganske enkelt ikke have mulighed til at vise frem eller udvikle disse dydene. Vi ville have forblidt infantile, umodne skabninger. Lidelser er, fra dette synspunktet, ikke meningsløs ondskab, men et nødvendigt værktøj for vor åndelige vækst. Det er en bitter medicin, som gør os bedre. Denne tilnærmingen prøver ikke at retfærdiggøre enhver specifik lidelse, men den tilbyder et generelt rammeværk, der en verden fuld af ondskab kan være forenlig med en kærlig Guds plan. Selvfølgelig er ingen af disse svarene fuldstændig tilfredsstillende. De fjerner ikke den emotionelle byrden knyttet til problemet, men de viser, at den intellektuelle debatten ikke er over, og at teologer fortsætter at lede efter måder at forene troen på en god Gud med virkeligheden i vor grusomme og ufuldkomne verden. Slik har vi altså rejst denne utrolige vejen. Fra den strenge skolastikken til Thomas Aquinas, han som forsøgte at bygge en stige til himmelen af ren logik, til David Humes og Immanuel Kants sønderlemmende kritik, som viste os, at vor fornuft har sine klare begrænsninger.
Vi har set, hvordan William Paleys elegante urmaker-analogi tilsyneladende blev knust af Charles Darwins og Richard Dawkins' teori om den blinde urmaker. Vi har dykket ned i moderne kosmologi, der Big Bang og multiverset samtidig fratager Gud rollen som den første årsak, men umiddelbart serverer et nyt, slående argument, universets finjustering. Kanskje den største wow-faktoren i hele denne historien er, at debatten slet ikke bliver enklere. Tværtimod. Med hvert nye videnskabelige gennembrud og hver ny filosofisk indsigt bliver den bare mere kompleks, mere nuanceret og dermed også mere interessant. Videnskaben har ikke klart at dræbe Gud for godt, slik nogen spåede. Samtidig fremstår en naiv tro, som ikke har gått gennem kritikkens og tvilens ildprøve, som lite overbevisende i dag. Vi ser, at ingen af sidene har vundet en endelig sejr. Argumentene for og imod fortsætter at balancere på vægtskålen, og hvilken side som til slut vejer tyngst, afhænger af den enkeltes personlige valg, intuition, erfaring og verdenssyn. Denne evige debatten er ikke bare en intellektuel lek. Den berører de dybeste strengene i sjælen, hvor tvinger os til at reflektere over livets mening, virkeligheds natur, godt og ondt. Tak for, at du fulgte denne rejsen sammen med mig. Hvis denne videoen har fået dig til at tænke dig om, vil jeg sætte stor pris på, om du støtter kanalen med en like og et abonnement, slik at du ikke går glip af nye, dybe analyser. Og nu hovedspørgsmålet til dig. Hvilket af alle disse mange argumenterne, for eller imod, fandt du mest overbevisende? Og hvorfor? Hvem står der nærmest? Aquinas, Kant, Dawkins eller kanskje nogen helt andre? Del gerne din mening i kommentarfeltet. Lad os fortsætte denne store diskussionen.